pero kamani ko. Aka ang kamani. Ana. Aka. Ya, kamani. No, okay. Irayot mahyot. Ta. Ang atas listyo ta kangani sa anong. Tukuha ang tekukunang nil. Ya. Iparok. Asaktingay na po ang. Imato. Bibenta na. Kiyas ni Bistar Omlit. Vi er nødt til at starte det her, kan vi vente til i frokostpausen. Vi starter lige om lidt. Se, der er også til dig, Bibberne. Okay, er I. Ja. Stine, I dag under at så var man ikke. Hun skal have den på nu. Og I dag ikke kunne meget op. Den her. Jeg ved ikke, hvad den der. Jeg tror, jeg prøver lige at snakke ind. Hallo. Vi skal have fat i IT-manden for at finde det her. Hvem er han? Hvad hedder han? Kolder mig altså. Vi har været med Karsten. Jeg siger, hvem er han bønner. Nu der IT-manden der. Hvor er IT-manden? Hvad hedder det skal da være parat derinde, når det hele står. Stine, hun er ikke gået til den parat. Det er meget godt på Amager, fordi det ser ud som en. Dette er det gamle gode. Hun er jo nye på gamle til. Et år siden til dig. Hun er på dag. Ja, nye på. Biar aku cuci dah. Hello, ni pakai ni lagi lah. Ni pakai apa? Nah. Una. Hvad skal man trykke? Jo, jeg skrev til dig i morges. Hallo. Du spænger klub, biar aku cuci. Ni pakai. Altså, det var den, jeg sagde til dig. Den er en lejl. Under mikrofonen i beringet. Hallo. Stine, vi har på under. Du skal bare have den helt op. Ja. Kan ikke du ordentligt at sige. Okay, ja. Stine, vi siger dig langt. Nippe du nok lidt. Kan I høre os? Er ingen i dag? Karsten. Godt. Det er Danmark. Danmark. Der er ikke flere derude. Vi er allerede 10 minutter bagud. Vi er allerede 10 minutter bagud. Det er mig. Ready? Nej. Binger andre bøger mig på under metal. Metal. Sidste slide. Giv sit sidste. Den, ja. Vi har rækket til den derinde så. Yes, i nåttu við að alltaf, gengið sinna er að alltaf. Eingirag, dæmaðs rættabokk. Tíkillu að náriðti, dæmaðsi, ullum ekkið. Kommunabistöðalsi, surinissamin, síunissamin. Sækkuðsænig, að búið sinni sessinnud,
эмерин сулегатигифигиниссаанут уллумик аақиссуусатсиннут тэс аақиссуусина ааллартиммат инуит хорнои фиястунган мэдит аллаффигинеқарпут соонерими мэди аам аллангоортармата имма илаатигит кигисинаарлит паасиваат кисиан аам налинаангитсоортут уллумик таккип арлал аингилаа тас инисақассаптамармик амма фигиссаартамааса куянаруйуссуақ тамасси таккиккасмаанга массаккит илаатиу исигиннааритиу аам малиннаасеқарпоқ соорлу нарсамингааниик неэртилиммингааниик уисаамингааниик испаниамингааниит нууммингааниит исланнимингааниллу таамааттумик сиаммасилаарторуйуссуарми аақиссуусис уку пилэрсаарусиорни куусортагут куяффигилаарусуппакка ааллаққааллаққаатаану тассалу Kirsten Heidi Ilsingoarlu куянақ аақиссуусам таама ангитигисум улапикулоорни куугус нато таак имма исиафигинеқарни куунгаарам алитсилерпо уна аақиссуусинеқ сиуллиувоқ тэсса пилэрсааритеқарта ааллартикката паасиварпут тэсэн пиартин паасиварпут қақортумииннақ ингерлассиннаангиккиппут тэссами исигиннаа тэс инивитамаавис писусасеқартикитиссагалуаритигит анигаасарпоруйусу атертиссаагатсигит таа аалиангерсимавгут нарсақ нарсарсуақ нанертилиллу кингисиннерусуккут орниннеқаримаартит уна аақиссуусар тассаагами кумунаа пистуэршип упернааг аасару анигаасан сулиниссаминик аллориарниссаминик саккуссаник саккусақарниссаану сиаммасиссимик иммерсуиффиссар имаасангиннами кумунаа пистуэрс кисимииллуни инниттаасуна алаатимиититтинериннаа ааллаавигалигит анигаасаник аақиссуусиссасар пингаартиппар анигаасат укиун туллиуттун кулини атигассатта сиаммасиссимик таматта коммунитта инериартернissaani сиунерталиммик аллориарфигиссагиппут писариақалерпоқ аам коммун куяллеқ аллатулли аваннаатунгаани ниитту тулли аам уау аллориарниссар пиффиссангор укиарпакулууни куларнангитсимик илаатигут куаннерсуит пеқитаалтик аллориаримангиннерит илаатигут таки тасими паасинарсимаппут кисиан аама миттарфик ассоруйуссуа утаққинеқарсимаво таан кулаккеэрэрпарпут таана писуссангорпо тааналу аннотноусумиллуун имма қассилиитситтеқиттариақангилақ тас пилэрсаарисеэрниссақ массак писариақарпо политиккик ангиниаккат партии таматта ассиингитсин қинеққусааритеқарникуувгут таакуа соорналин пуиссангилагут кисиан аама оқареэрниту илисси оқариартуутиси пиффиссангорпо қанимут сулеқатигифигиссагиппу аақиссуусаанам пилэрсаари 2024 моортоқ иммақа пиффиссангор примерлоорнеруниссаа аама имарисааса канорартарпат имарисааса ааллуннеқарнеринissaа писариақалерпо таамаатимик инуустиссарсиортут уагуллу политиккерит қанинеринissarput тааннассуорутигисариақарпо нассуорутигерусуппара тамас исигалиси қивиарлиси укиусиуллиит қинигаафа ааллартиммат пиффиссақ ангисооруйуссуа атерсимаварпут коммуни илуани аақиссуусаанеруп аллориарниссаанут сулинермик аамалу анигаасақарнитта нагиарнартимиисиманера ааққинниарлугу аам илингерсигаатиарсимагу коммунаа пистуэрси таамаатимик имаангитсе инуустиссарсиорнеқ сукутиингиннатиги кисианни
Sumirin illuriisagitta toqqamma vissarput napalluarsinnaas toqqamma vis napalluarsinnaaseq sanaqqaatariaqarparput massakkul isimaqarpugut taan toqqamma viksiminteq massak panilerpoq panerpat qum aallaqqinnissaa tullinnguutissoo taanal ilispeqatigalisi suliaqissarpu tamatta pisariaqartipparput pilersaariseeqatigiinissarput uogut sinaaku tassanaassavut ilissi inuussissarsiortut sunilliin sammisaqaraluarissi nalinngittariaqarparsi ilisimasariaqarlugu kumuun qan pilersaariteqarpukiin aggersini pilersaarusiorluarnissaq assigiinngittinillu pisariaqartitanik eqqimmaariffaarinnissaq pisariaqartussaavoq таанами тассаасуссаавоо пилерсаарусиорлуарнэрми сулиассат инериартерти тассат сусассақартут пеқатигалигит ингерланнеқарини питсаанерпаам амерланерпаанут сунниитеқартисса синаакусэрсуинеқ пилерсаарисиорнэрлу кумун акисуссаафигиваа таан налернисигиссангилартаматта аама соорунами тассани инуутсиссарсиортут канимс сулеқатигиллуиннарнисса писариақартуссаа текичилаарусуппара уна исигиннаареэпарсимма унгасиссимингаанеэрс авангаанеэрс налуа исигиллуарсиннаанерис микилаарами налуа аллиларсиннаанерс кисиан тас наатим оқаатигалу имма има оқаатигиссаваа укиикингиллеқ кумууними Aningaasam suriaqarnitsin tas pusiatsiminaaqarnitsinni ataatimiittalia assigiingitsit kissaataat tulle aallaavigaligit suriaqarnikuuvugut tassani kissaatit 5 miljoonin naleqarput kisiannilu sanaatornern tungasertaa 60 miljoon missaan naleqarput uan takineqarsinnaap Der 63 millioner sinne ret op. Der er gået gissat, der er budt af kommunalbestyrelse, men gør ned, så de til sættet bidder sager der på. I mange rakslige, i mange personer rakslige rak, der er gået ind af vise budt, så de er sen. 39 millioner er ikke sådan, sådan er det næste mod, er ikke sådan, at rakt op på kommunen kunne hjælpe. Der er specielt tit, der eller 650 millioner i usunni. 39 millioner, ikke sådan at om at passe op. Der er kun en 14 millioner, ikke bedøtter sig med sig, at det er sådan et projekt, som er det engang sig med sig. Der er med i slunde 24-25 millioner, hvis jeg er hva der er nærkast sin næs op, og kommer der bestyrer sig min gang i sunnet, at sådan nærkast sin næs. Hvis jeg har rettet til en ærlærdighed. Der er med til mig, der er aningaset, at man slænger kommuner på dem, at sige til, at man slænger sig sange ret. Det er som i, at så kaffe kan bruge penge sit, nu når kaffe er kan i sit, endnu godt, du synes, at jeg siger ingenting, at man så bare til kaffe kan bruge siamasissoruussuarmi inissisimasinik taakulu aam aqqusangi uai isimagisissaaqorpu naalakkersuissulit aqqusinern tapiistin pisaraluarpugut kisianni tamaavis nalinngilars ukiarmi qan piseqarnerseq taanaannarlin eqqarsaatigalu aqquser aseertoruyoruussuarneri kumuunin pusiatserp uai seqimilluinnartareerp taakunung tungas taamaam naalakkersuis peqatigaliimassak pilersaaratin atasim suliaqarpugut Uku kissaatitut takitissinnaasakka assersuutaanaappun kisianaam suli allarparujoruussuarnik pilerigisaqarpugut suliassaqarlitalu inuustissarsiarn tasami kumuuni kujallarm alloriarnissarput pittaas tikissagitsigi kinguarsaqqinnata inuustissarsiornerm
кантаасарпаа инуутиссарсиортуну периарфиссаник пилэрситисариакалерпугут пиаартимик санаарторфиссаник укиикингилли амерлаваллаат нунагиссаанер нон таспукумуунингимут анигаасар анигаас атертаккавут анникиппаллаарпут пукумуунинг тассааппут утеққитсис анигаасат анигаасалигалларнериннерисармата тамаккуусуссааппут кунугинагит кингуарсарнаталу инериартертиттариақаккагут аама писариақартитсивгут уннуисарфинник налингилар аасаанерани уннуисарфиитсивгут уликкаавислит қаппаммиттарпут таамаамат писариақартитсивгут нунагиссаанер аннертунерусуник аама Vansbergsuni, masakit ukin amerlavallartin eqqartuiffigisimasarput ariangi figisariaqalerparput taan suli am ingerlavoq ne am naattorsuutigilluinnarqisaarpa ukiermanna piviusungortissallugum timersortarfiit pingaartimmaan qoqortumi piseqaruyussuangorpoq am kultorikkut orni tassat maan aernartersiitigivarpun museum mini periarfissaqartitsinerput pitsaangilaq inerisartariaqarlinili sungiffim susasaqartitsinermi ornittakkat inuusuttut assigingitsi meeqaninngaani alliartortuni ajernartersiitigivagu sumiffissaqartanginne ilaatigut meeqatuarfimmingaan soraaraangami sumiffissaa pittaasuungillat Inas utoqqarnun inissiani amigaateqartoruyussuuvugut aam inuusuttunut inissiani amigaateqarpugut inuusut amerliartorput kisimiikallarusuttartit kingisinaarlu inuusuttortugu massak meeqiilernikuupput taamaam piukkunnartin inissiani amigaateqarpugut aama utoqqaa illue eqqarsaatigaligit ukin aggersin puujortunngortut ikiliartinngillat amerliartuinnartissaaput eqqimaffissagi saraap aam tamakkua аттассарсиортут таккиккалуттуалерпун кан пиареерсимастигивгу тамаккунин суллиссиниссатсин сиссииккат аллал эққарсаатигали таамаатими кан эққартивисиннаагун сивисоруйуссуарм кися пиффисаа киллеқарма таан тассин киллитилаатариақассаварам тамам акеқарпут тамакку эққартиккакка таамаатторли тусагасиути малиннаафигисимасоорсернэрсоқ миллиардсиннерлиит аттартертинеқарп наалаккерсуисунут тааку аваннаан аваннаат коммуниақу анартим қисуариарпоқ таан писсангагиуақ қанит кингинеқассанерсер таау уу туллингуу кумарпуут сулисилаариарлитаагу куятаани сууни интилингим тааллуу сулинеқ ааллартереқ ааллартинникууарпут ааттассарсиорфиссату пиуккуннартит тас киллилернеқарниарлик тэсэн ааттассарсиуссуу инуустиссарсиут алласуугалуарпа талиини такернааяқарнииппат саваатеқарнииппат аалисарнииппат суут иммиккоортор татсуну атиссаварпут таан сулия аннертингаатиартуссаасоо аама юнискумут юнискумут ааллартитсиникууни тасэм илангунникуунитсинни аторлуаанissatsin сиунissami аллориарnissatsinnut таан аама исималеруйуссуусуссаагами оқареерниттут наалаккерсуиниккут ани коммун анигаасеқарнермин ингерлатсинера администрацион киллилиффигинеқарникууоқ инериар анигаасан ативиффилиниссаа укиумут ималини қинигаафи атаатими 2% илар аллисиннаангорлугу имаангиларли коммун инериартеққусаангитсеқ сулиассанут аалиангерсимасун писариақартун инуяақатигин писариақартитсинеқартуннут анигаасан аттарторсиннаанерсули аммавоқ таамааммат аттарторсиннаанермут периарфиссат исималлуарфигивакка пеқатигииллута саққиммиисисиннаагитта инивиақатигин писариақартитсинернту саммивилиннут қулариннгиллуиннарпаа аттарторнисан периарфиссат аам панки пеқатигалигит илуатсиккимаарigut таамат оқалиссиннааруарпун сивисинорууссоорми кися илис уллоривэрси уагуллу политиккери мааниипугут тас иммерсорнеқассаллута таамааммат куянаруйуссуақ пиффисамтун илаарассин тааматтик иллуаққусиниссассиннут аам
нериуппунг уллумиккит уллор писсарсифигалу маангаани тамат ингерлиимартуг тамассин куянаруйоруйссуа аа наалаарлун тамас куяна стинама куяна уахайтеруссингим атеқарпунга уллумик акутсисууссуунга тимаалта скаваден стрэнге тайме итай Nu er vi 10 minutter bagud, men vi gør det så hurtigt, vi kan i dag. Nu skal jeg lige hurtigt gennemgå programmet. Der er nemlig sket ændringer i forhold til det oprindelige program, der er sendt ud sammen med invitationen. Vi gennemgår det lige hurtigt, fordi I bliver sat til noget gruppearbejde efter frokost. Og hvis I har mobiler, må I meget gerne gøre dem lydløse. Men som Stine sagde, så er det her konference, hvor I skal, hvor I har mulighed for at yde bidrag og hjælpe kommunen med at arbejde med målsætninger. Jeg håber, I bliver konstruktive. Jeg stopper jer, hvis I begynder at snakke om det, der er sket for 20 år siden. Nu tænker vi frem i dag. Det skal I bare vide. Hvis I begynder at snakke om det, der er sket i går, eller for 30 år siden, så stopper jeg jer. Er I unge der? Er der? Programmet kører til klokken 4, og vi kan blive her til klokken 12 i aften, hvis det var. Det er jeg helt sikker på. Efter Stine, så skal Sarah Wodel fra ISG præsenterer ISG's formål og opgaver, og vi har fornemme besøg her i dag, som skal holde oplæg, blandt andet Lars Hofmeier fra Nukissiok Fed, og INEAS er også repræsenteret ved tekniker Dan Levin Hansen, og Sulisit Tisut, Grønlands region, Sydgrønland, og Karluk Abelsen, han sidder desværre værfast i Narsak, så de bliver over Teams. Og det samme gælder iværksætter Ulloria Grotman, han sidder også i Nuuk, nej, i Narsak. Så vi følger dem over Teams. Og så har vi også besøg af Iceland der, som også kommer online via Teams. Og efter hvert oplæg, så har I mulighed for at stille spørgsmål. Vi tager lige også hensyn til Anasta, Nanotalik og andre teams. Deltagere er online. Og er Greenland er også med. Thomas Leth Jørgensen holder også oplæg. De får hver 10 minutter, og så har vi 5 minutter til spørgsmål. Og efter frokost, så vil der være noget gruppearbejde. I har sikkert lagt mærke til, at Kirsten har spurgt ind til, hvilken gruppe I godt kunne tænke jer at deltage i. Hvis I ikke har besluttet jer endnu, så kan I stadigvæk nå det til efter frokost. Der var spørgsmålene, de bliver spændende. Dem får I først, når I kommer i gruppearbejde. Og efter gruppearbejde, så vil grupperne fremlægge det produkt, de har arbejde med under deres gruppearbejde, og så vil der være eventuelle spørgsmål fra salen. 3:15, så er der opsamling med Tine Pars, og 4:00, så siger vores borgmester Stine Ikke tak for i dag. Og jeg giver ordet videre til Sara Daganna. Du får 10 minutter. Er det noget til 10 minutter? Jeg gør det stort. Ja. Er vi klar?
begynne. Kom igjen. Hej, jeg hedder Sarah Woodall, og jeg kommer til et fremlægge omkring Innovation South Greenland, som jeg vil kalde for ESG fremover. Vi har en særlig opgave med at støtte om iværksætter og erhvervsudvikling i vores region i Sydgrønland. Og her taler jeg om hele regionen. Vi har jo rigtig mange beboede steder. 3 byer, 11 bygder, 37 forholdersteder, sådan cirka, inklusiv også kvægavler og rensdyravler områder. Vores firma blev stiftet i 2019, og siden dengang har jeg siddet som turistchef, og jeg sidder i øjeblikket som konstitueret direktør. Så det er derfor, jeg har fået den fornøjelse i dag at fortælle jer om, hvad vi laver, noget af vores projekter og visioner. Og der overskriften for den her erhvervskonference er egentlig den kommende lufthavn, som skal åbne til 25. Så kommer jeg til at tilpasse noget af det, jeg siger, for at vise, hvordan vores arbejde understøtter den kommende lufthavn. Kan du? Yes. Lige tilbage. Det gør det. Okay. Så ESG, vi arbejder med 7 forskellige erhvervsområder. Vi kalder dem også for søjler. Noget af jer, som kender til vores tidligere arbejde, ved, at vi har altid arbejdet med 4 søjler, men fra 2023, så er det blevet udviklet til 7. Og de er nemlig turisme, fødevare, UNESCO verdensarv, fiskerifangst og landbrug, andre erhverv, råstoffer og geologi og uddannelse. Men uanset hvilken søjle vi taler om, så er det tre understøttende fundamentale principper, som bidrager til alle de her søjler. Og den første er tilgængelighed. Her taler vi om infrastruktur, kapacitet, trafikmønster. Det er noget meget relevant for det, vi taler om i dag. Den anden er lokal forankring. Alt, hvad der udvikles i vores region, skal være til gavn for det lokale samfund og erhvervsliv. Og så den tredje er investeringer. Der er jo ikke mangel på ildsjæle og iværksættere i vores region, men der skal finansiering til for at omsætte deres gode idéer til faktiske forretninger. Ja, tak. Du skal dreje den der. Too many computers. Nå, inden jeg går ind i de enkelte søjler, så vil jeg gerne få lov til at præsentere de andre, der arbejder i ESG. De fleste af os er her i dag, så I også må meget gerne stille spørgsmål under kaffepause og frokost. Og noget af os er også moderator til de der workshopgrupper senere til eftermiddag. Som sagt, jeg hedder Sarah, og jeg arbejder med turisme. Min kollega Salik Pabst Frederiksen arbejder med fødevareområdet, som også står for grønne energi og selvforsyning. Jeg har 2 kollegaer, som arbejder med UNESCO verdensarv, og det er nemlig site manager Aga Simonsen og park ranger Anlok Bjerg Petersen. Og så har jeg en kollega, der hedder Sulorak P. Motsfeldt, og han arbejder med fiskeri, fangst og landbrug. Så vi er jo 5 personer i ESG i dag, og vi leder efter en 6. medarbejder. Det er nemlig den kommende ESG-direktør, som skal tage sig af andre erhverv og råstof også. Og så kommer vi alle sammen til at trække fra og bidrage til uddannelsessøjle. Ja, den næste slide, du kommer til at se, det ligner også den her med masse af søjler. Og det er heller ikke meningen, at jeg skulle forklare hver eneste projekt, at vi sidder og laver. Men jeg vil gerne få lov til at præsentere noget af dem,
som har særlig relevant for med den nye lufthavn og bliver påvirket af den nye lufthavn. Sara, de siger i Teams, du snakker alt for hurtigt. Okay. Det er ikke maraton, vi løber her. Yes. Så det er en overblik over noget af de projekter, vi har inden for de syv søjler. Og jeg vil gerne præsentere noget af dem, som har særlig relevans og bliver påvirket af, at der kommer en ny lufthavn. Jeg starter med turisme, og det er ikke fordi jeg fremlægger, men det er fordi det er det erhvervsområde, som satses mest på, når folk taler om den kommende lufthavn. Men jeg skal være ærlig og sige, at det ikke lige tid. Altså, vi har faktisk en hård kamp foran os for to grunde. I Sydgrønland, vi er meget anderledes end de andre regioner. Vi får en lufthavn, som A, er mindre infrastruktur end det, vi har nu, og så to, faktisk flytter fra den ene sted til den anden. Så inden for turisme, så skal vi faktisk fokusere på de her to scenarier målrettet. Det der, hvor vores lufthavn bliver mindre, altså en kortere landingsbane, det går ud over, hvilke type fly kan komme, og det har noget med kapacitet at gøre. Så den ene ting er, hvis vi skulle bibeholde det antal turister og passagerer, vi har nu, som hælder ca. 450 om ugen til udlandet, så skulle vi have ca. 12-8 flyvninger fra Sydgrønland til udlandet. Vi ved jo ikke, hvis vi får så mange. Det skal vi høre fra flyselskaberne. Men det vi kan gøre, er at tale om sæsonudvidelse. Det vil så sige forlænge sæsonen til efteråret og foråret for at give flere chancer for turister og os som rejsende for at komme ind og ud af vores region. Så vi kigger til efteråret. Der er stadigvæk vandremuligheder, og de flotte farver, de er også meget tiltrækkende. Vi kigger også på foråret som en mere vinteroplevelse og arbejder med produktudvikling med det lokale operatør omkring det her. Angående at vores lufthavn flytter sted, så efterlader vi lidt en tomrum ind i Tunulliarfikfjord. Så der arbejder vi med de turistoperatører i især Qasiarsuk og Narsarsuaq omkring at lave en ny markedsføringskampagne. Så laver vi Tunulliarfikfjord, hele området derinde, som en destination, men tager hen til målrettet. Så det er det, vi arbejder med, men hvordan får vi det der budskab ud? Inden for turisme, så laver vi meget markedsføring. Vi har egen indhold, som vi slår op i vores hjemmeside og online kanaler. Men vi også samarbejder med internationale pressefolk, journalister, fotografer, som får vores billeder og vores budskaber ud i verden. Vi har været i BBC for nyligt, Vogue Scandinavia, Nat Geo Traveler og the like. Og for jer her i rummet, som er gået til Instagram, jeg vil gerne opfordre jer til at bruge vores Sydgrønlands hashtag, Explorers by Nature. Hvis I slår jeres billeder op, jeg skal nok finde dem og gendele dem. Jeg rykker ned til fødevareområdet, fordi når vi taler fødevare og den kommende lufthavn, så er det et spørgsmål om transportmuligheder. Vi kan få nogle produkter ind, selvfølgelig, men vi også har mulighed for at få vores fødevareprodukter ud. Så helt op i det nationale politiske plan, så er der tale om nye handelsruter. Det skal forstærkes med Island, men det skal også åbnes op vestpå til østkyst USA, specifikt Portland, Maine. Så der er der nogle samarbejdsprojekter for at forstærke vores bånd i de her to havne. Et minut. Så når vi skal sende fødevareprodukter til udlandet, de skal lave op til en visse krav. Der er noget med fødevaregodkendelse. Så min kollega Selik, han arbejder med at oprette en food lab, som er et fødevaregodkendt forsøgskøkken, hvor madproducenter og iværksættere kan komme hen og få lavet nogle produkter, som laver op til de krav og kan sendes til udlandet. Fiskeri og fangst, det fungerer lidt det samme, men her taler vi om råvarer. Altså vores fisk og kød og bær og sådan noget, som bliver indhandlet. De kan også sendes til udlandet, hvis nogen vil samarbejde med os og bruge vores produkter i deres færdiglavede madvarer. Men de skal også lave op til de samme krav. Så min kollega Sulawak, han sidder på en fiskeriseminar, kommissoriet, som arbejder med indhandlingsprocessen
og at opgradere den indhandlingsproces og indhandlingssted, nemlig vores brætunder, kan lade dem ind noget mere fedt. Og så på den også, så opretter han nogle containers i forskellige byer, hvor der kan bevares fisk og kød, indtil den næste flyvning kommer. Jeg er nødt til at stoppe dig. Ja. Tak, Sara. ISG holder ikke til hernede. Det var 10 minutter, men jeg får 15. Ja. Og I er meget velkommen til at komme forbi Sara. Hun har kontor lige hernede. Så vi går videre til næste levende billede. Nej, ingen spørgsmål til Sara. Jeg havde ellers 15 minutter. Nej. Jo, i programmet. Okay, jeg tror det var 10 minutter. Jeg er færdig, Gørli. Okay, undskyld. Så siger vi et par minutter mere. Det var det første smutter. Ja. Jeg tror, du skal gøre det for mig. Ja. Ja. Jeg stoppede på fødevarer på to måder. Altså de der må kunne klargøre noget råvarer, som er klar til eksport, hvor partners vil gerne bruge dem i deres færdiglavede produkter. Men vi taler også om, at vores iværksætternes færdiglavede produkter her i landet kan også eksporteres til udlandet. Det næste. Ja, og så har vi projekter inden for UNESCO verdensarv. Og nu hopper vi så lidt tilbage til turisme, fordi hvis vi tænker på en lufthavn, hvor der skulle være forholdsvis flere mennesker ind i vores region, og vi håber, at de alle sammen tager ind til UNESCO verdensarvsområdet, så skal vi have nogle systemer på plads for at holde styr på, hvor mange mennesker der er i verdensarvsområdet, men også gerne vejlede, hvor de skulle hen, og hvor de helst ikke skulle hen. Så der skulle laves stisystemer for at lede dem igennem områderne til rekonstruktioner og ruiner, men også holde dem gerne væk fra vores forholdernes græsningsområder og marker. Når der er tale, at der er flere mennesker ind i verdensarvsområdet, så er det også en mulighed at få flere indtægter. Så der er tale om en to-trins afgiftssystem. Det foregår allerede i dag, ved man kan betale for en guided rundvisning. Men vi taler også omkring at sætte en afgift, hvor man betaler for at komme ind i verdensarvsområdet, om de har en guided tour eller ej. Det næste. Yes. Og så den sidste, jeg vil sige, det er til vores iværksætter inden for kulturerhverv. Vi er sikre på, at I har idéer, hvordan I vil udvikle jer med hensyn til den nye infrastruktur, der kommer i Sydgrønland. Og der vil vi gerne støtte op om. Vi har fået en tilskud fra Kommune Qujaqtaq på 200.000 kroner, som vi kan bruge til at støtte jer med erhvervsudviklingsformål. Der skal lige noget ting på plads, hvordan man egentlig ansøger, og hvordan det bliver bevilget, men vi kommer ud med en klar melding om det til den anden kvartal. Sidst, jeg skulle nævne, er strukturplan. I kan se den der farverige kort foran jer. Det er nemlig strukturplan for Qujaqtaq, hvor visse områder bliver fordelt i visse erhverv. Sådan en strukturplan skal også laves for NASA og Nanortalik. Det var en meget lille nødskal, noget af de ting, som ISG laver. Beklager noget af de tekniske fejl, men hvis I har spørgsmål til os, vi er her hele dagen, og vi vil meget gerne snakke med jer. Gå igen. Vi siger tak til Sara, og så har vi distriktschef Lars Hofmeier fra Nukissiorbin, og han får kun 10 minutter. Så er der spørgsmål efterfølgende. Nå, du skal også snakke i dag. Skal jeg snakke i dag? Ja. Begge? Ja. Begge to. Ja, jeg er fra Nukissiorbin og er ansat her lokal i Qujaqtaq som distriktschef for Sydgrønland. Jeg har dog ansvaret også for Arsuk op i den nordpå.
Yep, vi hopper videre. Lidt overordnet omkring Nuxefit, så vil jeg tale lidt om vores økonomi. Lige nu har vi årlig mulighed for at tage et anlægslån på 60 millioner i finansloven, og det begrænser os meget kraftigt, da det også inkluderer, hvad skal man sige, byggemodning. Og vores beregninger siger lige nu, at Nuxefit helst skal op og have et indtjeningsbidrag på omkring 350 millioner, for vi ligesom kan køre hjulene rundt i Nuxefit, og det er noget, vi kommer til at arbejde over en længere overrække for at skabe. Så det har medført, at vi har et rimelig stort reinvesteringsefterslæb. Så lige nu ligger vi nok på et niveau på omkring 250 millioner, så vi mangler reelt 100 millioner for at komme op på det niveau, vi burde være. Vi har startet en ny strategiproces, hvor vi har sat forsyningssikkerhed, effektiv forsyning, grøn omstilling, og så lidt intern omkring vores organisationskultur og kompetencer og rekruttering i fokus. Jeg har ikke så meget at fortælle nu, fordi det er en forholdsvis ny proces, vi kommer til at arbejde med. Vi regner med, at den får en overskrift, der kommer til at hedde Nuxefit i balance, og vil løbe frem til 2030. Så for 2017, der blev der politisk vedtaget en sektorplan, som omhandlede Nuxefit, og der blev der blandt andet arbejdet med ens priser overalt, som allerede blev effektiviseret i 2018. Og så er der fokus på forsyning for vedvarende energianlæg og modernisering og optimering. Og der er, jeg mener, det er 35 delmålsætninger inden for de her tre områder, som vi arbejder med over en overrække. Så har fremtiden i Nuxefit som overorden, jamen der blev vedtaget her sidste år en lov om, at der er givet mulighed for at oprette en bestyrelse til Nuxefit. Og det bliver der arbejdet på med. Der kommer noget lovgivning ud i høringen nu her til de interessenter, der har med at gøre. Og så er der en forventning om, at der kommer noget ud i medierne om en måneds tid, præsentation, og så muligvis vil den bestyrelsen tiltræde omkring 1. april. Det er tænkt som et SOV, altså ikke et aktieselskab, der er tale om her, så det er rent selvstyre under selvstyre stadigvæk, men at der kommer en professionel bestyrelse ind over, nu siger fedt. Så har det også været ude i medierne, at man har lavet Nunaøjle om til Nuna Green, og jeg har tilladt mig at kalde det et form for søsterselskab, fordi det handler jo om grøn omstilling, og det er jo også noget, det nu siger fedt arbejder med, så der får vi jo en forhåbentlig skabt et samarbejde her, men firmaet er sådan lige oprettet, og de har først lige fået hentet en direktør ind, der starter 1. april. Så, men vi får at se, hvordan det samarbejde det kommer til at stå op. Der er blandt andet forlydende om, at de også skal involveres måske i de her to kommende vandkraftværker og så videre, der skal etableres ved udvidelsen i Nuuk og ved Asiat og så videre. Men ellers er der lagt op til, at det er blandt andet de store erhvervsområder, man kommer til at arbejde med i det her. Nuna Green. Næste, det er så lidt omkring lokalt hernede. Som sagt, så har vi vandkraft også hernede i Sydgrønland, og haft det siden 2007, som forsyner Qaqortoq og Narsaq. Det er det ene sted i landet, hvor to byer hænger sammen på elsiden. Dog er kapaciteten begrænset til 33 gigawatt-timer årligt, og det betyder blandt andet, at lige nu har vi valgt at sige, jamen, at vores kapacitet til at bruge lidt elvarme, den begynder at blive begrænset, og bliver kun begrænset til, når vi har overløb fra vandkraften til sommermåneden. Lige nu er der ikke en decideret plan for udvidelse. Der har været noget på tale, og der ligger også et projekt i skuffen, om man kan udvide med en dæmning og så videre derinde, men det er ikke lige nu på planen.
Men det er jo selvfølgelig noget af det, vi vil kigge på, hvis der sker en hel del hernede, blandt andet på råstofsiden og så videre, hvis det bliver nødvendigt at udvide. Så har vi arbejdet meget lokalt på andre vedvarende projekter. Jeg har blandt andet sat nogle solceller op nede i Amagersøvik. Jeg har slået tilbage et lille anlæg, og i Kaliarsvæt kører vi også forsøg med en lille vindmølle på 6 kW sammen med nogle solceller og en batteribank. Og så har vi et noget større solcellanlæg i Jallego på 100 kW sammen med batteribank. Så det er også noget af det, vi har arbejdet ude på de små steder lokalt i bygderne. Og det er et arbejde, der fortsætter. Vi planlægger blandt andet at sætte noget op i Tasiusaq sydpå i år også. På elsiden, elproduktionen, så var vi inde på, at forsyningssikkerheden kom til at fylde noget, og noget af det, vi har evalueret på, det er blandt andet forsyningssikkerheden her i Qaqortoq og i Nanortalik. Og der kigger vi lidt på at sige, jamen, er vandkraften ude? Så har vi egentlig reelt kun lige nu to motorer, vi kan starte op på, og i vinterperioden, så skal begge to motorer køre, og det giver os lidt, lidt nervøsitet, når det sker. Det har heldigvis ikke været nødvendigt for en længere periode nu, men derfor kigger vi på en udvidelse af vores reserveforsyning, og planlægger her i år at etablere fem mindre anlæg rundt omkring i Qaqortoq. Nede i Nanortalik er udfordringen, at der ligger nødelværket og elværket klods op ad hinanden, og med en stor risiko for en brand og så videre bruger sammen, så kan vi egentlig risikere at miste hele forsyningen der. Derfor planlægger vi også at sætte to mindre anlæg op, placeret ude i byen, der så vi kunne træde ind og starte op i sådan en given situation. På vandsiden, der arbejder nu i Sofit intens på at blande og afvikle vandkørsel, hvilket vi allerede fik nedlagt her for nogle år siden i Qaqortoq. De næste steder, der kigger vi på, det er Asluitaba og Narsaq. Nanortalik har lidt længere udsigter, der har vi en hel del kunder endnu. Så optimerer vi meget på vandforsyningen nu i bygderne. De har været udfordret over en årrække, og vi er egentlig kommet meget langt, men vi er stadigvæk lidt længere. Og så har vi stadigvæk en del gamle vandledninger, vi er udfordret på, og der har vi sat nogle programmer i gang med at lave udskiftning, blandt andet i Nanortalik og i Qaqortoq, men vi følger også lidt op i Narsaq. På varmesiden, der vil vi meget gerne kigge på driftoptimering i Nanortalik, så vi får udnyttelse bedre af restvarmen dernede. Så er vi begyndt at kigge lidt på nogle pilotprojekter omkring at bruge varmepumpeteknologien, blandt andet til lidt større opvarmning af nogle boligblokke osv. Og det er noget af det, vi vil gerne prøve at kigge på og se, om vi kan udnytte den her nede i Sydgrønland. Ja. Næste. Det næste, jeg har med, det er lidt omkring byggemodning. Som jeg var inde på, så er Nuuk-Safit jo lidt udfordret på økonomien her. Og derfor har vi også sat lidt pause på byggemodningsprojekter, men vi havde fået sat noget i gang. Så lige nu der er vi i gang op i Krumut her i Qaqortoq, men jeg skal etablere en næste station deroppe og har været med til den udvidelse af den første etape af de nye boliger, der ligger også oppe i Krumut i Qaqortoq her. Som jeg var inde på, så er der ikke længere en særskilt bevilling på finansloven til byggemodning. Det har der været tidligere. Og det har Nuuk-Safit også orienteret kommunerne om. Og derfor prioriterer Nuuk-Safit heller ikke lige nu byggemodningspenge af og arbejder med. Men lidt fremadrettet på byggemodning, jamen så er der sat en arbejdsgruppe imellem selvstyret og Nuuk-Safit og kommunerne om, og der skal kigge på det her problemstilling, hvordan det skal køre fremadrettet. Yep, altså den næste. Så da det er lufthavnen, så har vi jo et projekt omkring lufthavnen, og lige nu der er lagt op til, at man lægger et 10 kV kabel ud fra den kommende lufthavn ind til byen. Nuuk-Safit har henvendt sig til Kære og snakket om at prøve at få dem til at lægge to kabler, så vil vi nemlig godt overtage den proces, så vi får elforsyningen derud.
Det giver os mulighed for el ude i områderne og kan sætte nogle netstationer op langs vejen senere hen, hvis der er brug for dem. Eller så på vandforsyning, der er der lagt op til, at man etablerer en tank derude, og så har man vandkørsel. En af udfordringen er også, at man skal have nedlagt noget af en del af 60 kilovolts linjen dernede, så lufthavnen kan lykkes. 60 kilovolts? 60 kilovolts transmissionslinjen. Den ligger i vejen for lufthavnen. Har du meget tilbage? Nej, det er det sidste. Yep. Ja, er der nogen, der har spørgsmål til? Ja, det kan I heller styre. Det var en gang de primærende, hvad hedder det, forelæsning, vi havde der. Vi har jo et problem, når vi skal ud og bygge måne, og det er vel reelt derfor, vi sidder her i dag fra Rådok ud af mod lufthavnen. Og det, du siger, det er, at I kan egentlig ikke gøre noget, før kan jeg gøre et eller andet, og ellers så sker der ikke noget derude. Hvad vil der helt konkret ske, hvis vi laver et erhvervsområde derude? Altså, hvordan får de vand, el og kloak derude? Altså, skal vi bare sidde og vente, og at det er Nuki Shafit, der bliver den store flaskehals, eller hvad? Altså, vi håber jo på, at Kær går i gang med at etablere de her 10 kilovolts kabler allerede i år eller næste år. Og det giver så mulighed for at tilføje en netstation derude, og kan tilføje den på området dernede, og så tage lokalt net. Vi er udfordret på vandsiden, fordi der er langt op, og kommunen har jo som sagt mulighed for, når de skal kloakovløb, og så vil bare løbe det ned. Så de skal jo ikke pumpe det om til den anden side. Så mit oplæg er lige nu, at man måske starter med at etablere privatiseret vandkørsel derude i området, indtil vi på sigt måske kan komme frem med vandkørsel, eller med vandledning, altså en tankanlæg. Det kan enten være en fælles tank, der forsyner derude, og så på sigt kan vi måske få en vandledning frem. Men det er ikke noget, der ligger lige i pipelinen i hvert fald. Hvornår bliver det afgjort med de to kabler? Ja, det, altså, vi mener, at de ligger to kabler. Vi har ikke fået det helt bekræftet. Okay. Men altså, det er, de skal have forsyning derude. Så et kommende erhvervsområde kan godt få strøm i den tid? Ja. Bare lige at bekræfte, at det er planen, at der skal komme elkabler derude, i stedet for at I tager en transportstation fra kabler transmissionslinjen. Altså, det er jo et spørgsmål om, hvorvidt de gør det nemmere for at lave erhvervsområder derude. Eller, ja. Jeg havde altid forestillet mig, at I bare ville tage fra 60 kilovolts linjen. Men det er måske meget godt, hvis vi tager fra byen, så det giver bedre muligheder. Er det endelig bekræftet, eller er det stadig muligt at tage fra 60 kilovolt? Jeg skal prøve at råbe jer op her. Men ja, altså det er besluttet, at man tager det fra byen i første omgang. Nu er det så vidt, vi så kigge på senere, at om man skal lave en delstation, så vi også har en backup den vej udefra ind til byen. Så det er planen lige nu. Jeg lukte dine børn om gode. Ja. Anders, det gør det. Så skal han have oversættet. Den skal jeg se. Mikrofon ikke så rigtigt. Så skal jeg få den. Ja, ja. Nu tager jeg sådan en kanal ind i sidste måned, men kun.
Syrien sa kumisok apo inovasyon ng net chukso somik asuna tu paya ka matutay na kasuna o kisya nutsa kisya kan ingat na kami tas na nakpili mo pagkatan yung net naroon ang niko kami nutsa susa kan niko sa ayaw ng wakto ni tas sa ato kuchin ingat kapita na kapuwer sa dit Jeg vil bare høre, hvad det L, I vil sætte op i deres sivsang med det. Det er solceller, vi sætter op. Kombineret med en batteribank. Så er det Michael fra Teams. Michael, har du spørgsmål? Michael Mølgaard. Nej, ja, det er lige her, Mølgaard fra Kæren, og jeg vil bare lige bekræfte, hvad Lars han siger, at det er vedtaget, at der bliver lagt 2 10-kilovolts kabler ud inden for byen. Og tidsplanen er, at det bliver lavet her i løbet af sommer. Så alle de muligheder, Lars han skitserer i forhold til mellemstationer og stationer, det kan lade sig gøre. Super, tak for det, Michael. Ja. Så har jeg vidner her, ikke? Ja. Hofmeieren på Jabogul. Og vi går over til INEAS. Dan Levin Hansen skal komme med et oplæg. Det kunne gå. Er han her? Ja. Else. Skal vi gå os. Den her klip, så du kan tro. Så skal vi lige den her. Flom. Der skal helst til. Der kan den er. Du får 10 minutter. Det er nok også rigeligt. Mm-hmm. Er den sendt, den her? Det er den. Det er godt. Hav, jeg hedder Dan Levin Hansen, og jeg kommer fra INEAS og er tekniker der. Jeg er blevet bedt om at holde et lille oplæg, og jeg tænkte også lidt, hvad skal det være om? Fordi vi bygger jo ikke, men vi administrerer boliger for hvad hedder det, selvstyret og kommunen. Og umiddelbart hernede i syd, der ligger vi med omkring 1600 boliger, hvor de omkring 900 af dem ligger her i byen. Nogenlunde ligeligt fordelt mellem selvstyre og kommunen. Og så er det lidt, hvad tænker vi med hensyn til lufthavnen? Hvad er det, vi gør? Og hvad er det, vi... Okay, man skal tæt på, hva'? Nå. Hvad er det, vi vil gøre? Og der har vi sådan set fokus på de lejemål, som er blevet taget ud af drift på grund af skæbnen og alt muligt andet. Og på nuværende tidspunkt, i byen her, det virker ikke voldsomt, der har vi omkring 14 lejemål kun. Alle sammen i kommunal regi. Selv styrer regiet, der er vi nede på 0 pt. Og der har vi så med kommunen fremadrettet fået samarbejde om, at for fokus på de her boliger, både i Rådok, Nortalik og i Narsak. Det tager selvfølgelig noget tid. Og hvordan vi får penge til det, fordi alle ved også godt, at vi har et efterslæb, og det er historie, det behøver vi ikke snakke om. Men der har man fra kommunens side bevilget, at det afkast, man har i de kommunale boliger, de går tilbage til INI. Og det gør de sådan set fra i år af, men vi kan bruge dem fra 24, og det vil sige, at der er vi i gang med at planlægge, hvordan vi skal holde fokus, hvad fokus vi skal holde på vores boliger, så vi får nogle attraktive boliger, folk godt vil bo i. Og det kræver altså godt nok nogle penge. Jeg kan så blive lidt nervøs nu, når vi også har lufthavnsbyggeri og alt det her med håndværkere. Hvad sker der? Får vi en overophedning i håndværkspriser? Det håber jeg sandelig ikke, vi gør, fordi så mange penge har vi altså ikke. Det er jo lejernes penge, vi bruger, og det kræver også, at vi får huslejestigninger. Fordi det har der ikke været en overrække. Det er der så også nu. Og det er fornuftigt. Alt stiger. Det gør husleje også.
Så det er der, vi har fokusen lige nu. Så håber vi selvfølgelig også på, at der bliver bygget lidt nyt, vi kan administrere. Men det må vi jo se. Vi er på vej op. Ja, hallo. This is Stefan again. Yeah, Stefan again. Yeah, Okay. Ja, men det er sådan set det, vi kigger lidt på. Okay. Og så kunne vi jo også godt jo, når vi når lidt frem, tænke os at få lov til ligesom at hæve standarden i boligerne, fordi de er nedslidt. Det er gamle boliger, vi har. Men det kræver stadigvæk, at vi har penge til det. Og det, der går nogle år. Man kan så se, hvordan er fraflytninger og sådan nogle ting. Og her i byen, der hvis interessant, der har vi sidste år haft 188 fraflytninger. Og vi har stort set haft lige så mange indflytninger. Kigger vi i Narsaq, der har vi haft en hel del fraflytninger. Vi har en hel del fraflytninger i Narsaq, synes jeg procentmæssigt set også. Men der havde vi 108 fraflytninger sidste år. Og kun 70 indflytninger. Så det er også et spørgsmål at sige, hvor skal vi fokusere med boligerne. Når Nortalik, den ligger sådan nogenlunde ens. Der er 50 fraflytninger dernede, og 47 indflytninger. I og med det er sådan, så kan de godt være flyttet ind nu her. Så der ligger det sådan meget normalt. Men vi har generelt set også store fraflytningsprocenter i vores boliger, og det koster også rigtig mange penge hver gang, både for lejerne, men også for vores selskaber. Så vi håber jo på, at lufthavnen fastholder folk i byen, i hvert fald i Rådok, så de bliver boende, men det kræver selvfølgelig også, at vi investerer i vores lejemål. I hvert fald vores bygningsejere gør. Det er det vigtigste. Så det er umiddelbart det, jeg har. Er der nogen, der har et spørgsmål? Jeg tror ikke, jeg behøver mikrofonen. Jo. Nej, det er højt nok. Det er nok noget af det aller vigtigste, hvis vi ønsker at udvikle regionen, at vores bolig er i orden. For at tiltrække folk hertil, så kan vi altså ikke lade dem bo i skimmelsvampramte lejligheder eller skure eller hvad det er. Så jeg håber, at I forstår det ansvar, I har for, at vi får nogle ordentlige boliger. Så igen, endnu en negativ fremstilling, at der går år, og vi kan ikke gøre noget. Så det er egentlig et spørgsmål, bare at en lille rygklap til, at jeg ved godt, det er hårdt, og der er lang vej til, men jeg håber sat med, at I tager det alvorligt, fordi at uden at det fungerer, får vi ikke resten til at fungere. Der er ikke nogen, der kommer herop, bare fordi vi har lufthavn. Hvis ikke du kan få familien op til en ordentlig bolig, så er der ikke noget at gøre. Så fokus og fokus på boliger. Mm. Jeg er fuldstændig enig. Men jeg er fuldstændig enig. For at fastholde folk, så skal man have nogle gode boliger. Noget med skimmelramte boliger og sådan noget. Der kan man sige, som jeg sagde, så havde vi ikke så mange. Vi har 14 her. Men hvis vi tager selvstyreboliger, der er sådan set sket noget. Nu har jeg været her 2,5 år. Og der havde vi nogle af 30 selvstyreboliger, som var i det, vi kalder tomgang med årsag. Det vil sige, at vi kunne ikke lege skidtet ud, for at sige det mildt. Der har vi 0 i dag i byen. Fordi der er blevet sat ind. Og det er jo det samarbejde, vi også får med kommunen nu. Med fokus på at få de her boliger, der står tomme, som kunne være rigtig gode boliger at lege ud, for dem sat i gang igen. Vi har bare ikke haft penge til det. Fordi vi er begrænset i økonomi. Sådan er det. Jeg havde et forslag engang, at I kunne give nogle af de skimmelsvampramte lejligheder til erhvervslivet, så de selv kunne renovere dem. Og efterfølgende lade den af. Det vil sige, I skulle ikke af med en krone, men vi fik løst nogle af vores boligproblemer. Det bliver nedstemt, sådan så vi selv skal ud og enten bygge eller købe boliger op, bare for at få vores virksomheder til at fungere. Det er nogle gange, at det der innovative idéer aldrig rigtig bliver til noget, men bliver trådt på fod af et byråkrati. Der kunne jeg godt tænke mig, det kunne egentlig være en fantastisk idé, fordi det vil ikke koste noget.
ved at man lavede erhvervslejemål på nogle af de lejligheder, der måske var svære at leje ud, eller som var skadesramte. Det er win-win for begge parter. En oplænd, du kan tage med hjem. Ja, det har du nok ret i. Nu er det altid bygningsejerne. Vi ejer altså ikke noget. Vi administrerer kun. Men jeg kan da vende om at sige, at blok H og I, den kender I alle sammen dernede, den har været lidt svær at leje ud. Og der har vi spurgt bygningsejeren, og har fået lov til at leje ud til blandt andet MT Højgaard. Og når man spørger os, så sender vi forespørgselen videre til vores bygningsejer, om vi kan leje boliger ud til håndværkere, som man får herop. Så det arbejde, altså vi gør det hver gang. Det er ikke altid, vi får lov. Men vi har stadig den her fokus også. Hvis vi har boliger, vi har udlejningsbesvær med, så vil vi gerne leje dem ud. Og det er ikke, fordi de behøver at være dårlige, men måske et dårligt rygte og ryg i en blok. Men vi har stadig fokus på også, hvad mangler vi af boliger i forhold til ventelister. Og der mangler vi også nogen. Så de attraktive boliger, de kommer først i forhold til ventelisterne. Og så de her lidt udlejningsbesværlige boliger. HI-blokkens boliger er jo fine boliger, når man kigger på dem. Men folk vil ikke så gerne bo dernede. Dem leger vi så ud til håndværker, når vi får lov til det. Brianna, vi siger tak til Dan Levin. Og næste, det bliver Akkalo. Og den næste, der skal holde oplæg, han sidder i Nassa, det er Akkalo. Abelsen. Du sagde sin nøjdu. Ja. Das Grønlands erhverv, Guia Dani. Min kort og træffe min anden siger dit der så hvor akkalu abelsen der kan nå. Højen, hvor nok er kun på sig. Skizja, og kom når der er team sig fire. Når de var når de kom kan de sige sådan os nasem fire år til kastuna og kan de sinne ud kadersi sus og kan de sinne ud. Kastuna er bare sådan en lidt dæmmet i mig kort. Næmen, hvor jeg nok som kigger i de sidste i mig kort, der sidder kastuna, der er sådan. Lukter når kastet går fra dag til mig der, nu på vejen min nedkom. Den kigger i dag så. Nå, hvor jeg nok og har kastuna, der giver min gani. I sin makapu i mig. Nu når kan vi sige nu til sagsjorten, nu når i mig kort, men når jeg har haft det, så sæpping i sætter mig på kunder. Det er jo kaffe til din reaktor, til din ombrekater, til din recession, kommune, til din gang sårende. Hvis det er der, der er ikke til at være, der er med det ordentligt kommune, til din reaktor, man bidder, som vil spørge den navn, til din andre farsin næs. Der er fuldt ret til ikke til selv, sjøen, ja, sjøen ny sjøen, at der er til, sjøen når så kaffe, hej, hun er sjøen når så kaffe, Jeg kunne sætte ham i sig, så der bliver bedre dårligere, så der er til sin næsikker. Så nu kan jeg vise, at du ser stille, at der er til at sige sig. Plan i deres. Så er det med på mit. Arsene bygge måning i mit materin. Arsene er på forhåbsted, så Arsene er ikke så ringe min nemmen i til dager. Der må gå, der må betyde, at jeg vil sige sig. Ingen gang i sig i mig, så hun nok har det selv. Ingen år, så hun nok, så det sit tusind har det ski i. Der er søn, kommune, så det har tykket svaret, hun er mit daf. Mit daf er man i søn. Berger fysen, så hun er magt til søren i dag. I mange dinger stand, så der må hun i mig til sig så. Mit dagfis er meget om alt der indre af dem til den rart sin næs, at man rammer sin næn i sig, bingar til bort. Så
Una ukupung chip shisha masjid asarar nikuwa ma ma ima ima ikpong chikumono kumpila sabizo kaakak suni isu matlut kaksinna no su mitakvis amang nisan am mitakvit mitakvit tais wagi chunsun na toksu tukamnos amak am pisaaya kaakak da kuyatan ila inu tasu amirlissu utoqqaamassa tortussaqanorluuni da tamaksukuyu utoqqaana yoqarpissa sanaatornerarsappa meeqerivin sanaatortuqarsava takornaaqartitsinassam periarfissuuppa ilam periarfis kuyata da periarfissaqartigitillu tamak ila eqqimaa qiffissariaqaat Unnu is afin senator sara kapu tamakku tamamu tawa tesemba seku periafisab sepingi setin periaf periarsa sioni setin imaj ertima ni setin akanita sambo bisin bisin nasi ya bisin nasi sop tesem ya Tämäkö imaatissa on? Ataketta älyö. Tämäkö jättämisiä imaatissa on? Tässä mittaus on marjarin muulihikuju, että on marissa. Tässä pyykkymoinningi. Tämä on nyt suu pyykkymoinningi. Kumun tarsimaan osaa ja ikkuliohtuisen kutsuahtun tohtavissa kaksitsitten. Imaisen kiinni ahtelteista, kun saadaan arvoa. Kukki ahteltu tahtelissa suu. Bla bla bla. Tämä imaat optimaali fiinissä pingaatsippa. Tämä on. Tässä pisaa ja kaksin nukottuista, mutta kun näitä on tosiaan mittavaa tahtsaa noin pääsevässä sinne sinne. Se on kumman kuin innuttaa sen ätessämin. Se on tämmöinen injäis tarpa. Ima nahtsämin homma on ennisimä puhuttavat. Tämä riitti sanatuksessa, minä sitten esiin pyysin oppisinnan sanimaa. Ilkaisi maafiin sinnan ja sen. Mä en kumman kerässä minun ottama isikäduvu. Homverka verkkuna, homverka lunasuan. Elvi hommoru, äsja emigaatsikin rapsuudisuus. Tämä kuvaa ima kanamman planilla suoltaa kasvaa chumingaa niissä innuna kavissiissä chikisitaassa sunaassa tässä tämä kuvaa nottimaa fissarivaa tämä fiiaa kumun rafu iduan angastannan tunga tiltu kodakkeer mistäkua kidosuina tevit tahvi pidin unik tahvi kaksitsina akkusonni onneri pingotsi tämä krona inekin taso pingotsi tämä nagissäänö adessäni nagissäänö tekuju minasse ja sidem isiä tahvi sukuju skiltsi tämä kuetama vierasimäfiginissä
Malingwa mikrofoni itilasin na biyo. Malingwa kani yosin. Napano sa kanila ko an? Mani inimi? Akalo mo atakot sa kato kapa? Nung spasmol here in France akalo. Tama ang ipat. Akalo mo, Kuya Bugun? Iwag ito. Ang manikang kutya, mikrofon, ito matulang pa. Tutinguto ni Sakong Miso. Nasami nga ni Ama, Tim Sitkut. Gusto ko yung Kotsman. Tapos sa atang ni Sanong Tana, sulit pa kapi maatam sa simanin ni Pisto ko, o kasa kaso. Uso kaya tagal na? Si minuto pa kaya kapi sa kaputin. Microphone, ikaw. Akalo kami ni Kero. Yeah. Uso ya ni oka do lang rin. Kuya na, tagan na. Kuya na, kuya na. Well, I'll fish the house and my people.
Paul Jensen Seaweed Company mingani aperutsaqarto takanna Paul microphone ikilariarlugu utaqqisa salimmut tunniutilarparput oqanorsuttung imat tuttaqartariyanao uannusaafigissinnaagut am utaqqiinarnikuwa narsamtikinnissaat taw yes arlaatigu innovation south greenland aversorsukki aversortariyanao ya qoyana jenim ima saqiyum parsi pisappisigi immaqaliinsuminngaani tas massakku assaatiwa sartaqa tataman man narsami allaqqam tigowainnaqqarqua kisianni misatatiissinnila Royal Greenland ni ulasiifutsi soqutiinninnertakuteerpaat allartinnissaqqu taqqinnaarmik tutorlukuutit man narsammissiut telorsukkamikki tunisassiammorsissu taa siunis wanikkami I'm not going to be able to do this.
Hello, Stefan. Are you there? Yes, hello. Yes, good morning. Yes, hello. Now we are going to have a virtual visit from Iceland. We are happy to welcome you here in Qaqortoq. Thank you. Thank you. Manager, domestic, regional, Imatok, Iceland, Deremi, Degenna. You have 10 minutes. Thank you. I apologize for speaking English. My Danish is not that good. So you'll have to bear. Domestic and Greenland Network for Iceland Air. And if we just switch to the next page, the domestic and Greenland operation was merged into Iceland Air in 2021. It was kind of a decision made in the beginning of COVID, and as a result of COVID, in a way. Iceland Air decided to focus solely on aviation and sold the hotel business and travel agency and other non-aviation business out of the company. So now we are just focusing on aviation, both international, domestic, and also what we call regional, which is basically Greenland. This merger. Kind of operate the first flight in March 2021. The connection is not that good, so can you repeat what you said? Yes, I'm also just going to turn off the camera to perhaps have a better connection. So I will just go quickly over what I was saying about the merger. It was decided due to COVID and completed in March 21. During the COVID period, we had very limited or none flights to Greenland due to this current situation at that time. So last summer was the first time that we operated to Greenland under the Icelandair brand. For that summer, we operated both Nuuk and Ilulissat from Keflavik, but we remained in Reykjavik with Kulusuk and Sassuaq, and we have made the decision to have all the Greenland flights as of next summer from Keflavik.
And as many of you know, we have had Narsarsuaq in our schedule for many years, solely as a summer destination, quite seasonal. The flights only being operated from June until September. And we are currently operating two flights per week during that time. So if we turn to the next page. I think there's this one. Like I mentioned, all of the Greenland flights will be operated from Keflavik next summer, and that will allow us to offer good connections from Europe and North America to Greenland, and also in the other direction from Greenland to these markets. We will be adding an additional aircraft into our fleet, mainly because we are splitting up the domestic and the regional network, operating the domestic network from Reykjavik, but the Greenland flights from Keflavik. What we are doing, for example, for the summer 23, we are building up frequency, adding in more trips, and also increasing the connectivity on the regional network into the Icelandair network. What we are seeing for the future in terms of the new airport in Qaqortoq, there will not be any drastic changes on our end. I mean, we will still be able to operate the same aircraft which we are doing today, which is the Q400 seen on the picture. I assume that will be probably one of the biggest aircraft that can land on this airport, given its runway length of 1,500 meters. But we see options or possibilities in probably extending the season or adding in more frequency than we already have. So we are very positive for this change coming in 2025. If we can go to the next page. Yep, and as you can see, we will in total be offering 47 international destinations in the network in 2023. You can see that we have four destinations in Greenland, and we will be offering connections both from US and Europe to those destinations in Greenland. And you can see that there are three green boxes there which represent the destinations that are new in our network for the summer of 23. And it's interesting that there is actually one of these, one destination missing there, and that is Tel Aviv in Israel. And that was announced relatively just back a few weeks ago. And it's interesting to say that we've already seen bookings coming in from Israel for travels to Greenland. So we are certainly seeing people or our passengers using these good connections that you're able to offer. And this is basically how the network is, the whole year. We call it and kind of operate what we say is a first early in the morning between six and seven in the morning, and they are coming back in the afternoon. Can you repeat, you froze for five seconds. Sorry. Yep. So just explaining this structure that we have in Keflavik is that our European flights, they depart very early in the morning, around 6 or 7 in the morning, and return in the afternoon between 3 and 4 o'clock. And then passengers are able to catch the flights to North America, which leave in the afternoon. And you can see also that the flights coming back from North America early morning between 6 and 7, giving option for connections to Europe. So if we transfer to the next page.
Can we move to the next page, please? Yep, thank you. Thank you. And as you can see on this one, during the summertime, we kind of add in additional banks. So we have kind of a two-bank structure offering European departures around 3 hours later than the early morning. And this gives us more connections and more connectivity, especially with destinations which are further out in the US and also in further out in Europe. You can connect them better by with this setup. And if we can get to the next one. Yep, this is something that we have been developing and kind of started last summer. This is what we call the third bank. This is European departures just over midnight, and North American departures early morning from Iceland. And you can see that, for example, this departure to Europe just over midnight, this will connect for the flights coming into Keflavik from South Greenland this summer. And the final slide on this setup. So we have added kind of the Greenland flights there. You can see that in the we kind of have similar setup for flights to Nuuk and Ilulissat like the US flights, but we are also offering them on a day basis so that they connect basically both to Europe and to North America. But to begin with, our flights to South Greenland will only connect to Europe destinations. But hopefully we can strengthen this and offer more destinations in this setup and offer better connections to more destinations in our network soon. So I think this is it from me. Just the final slide is kind of just a picture showing all these connections available both in the US, Canada, and Europe. And if you have any questions, please. Stefansson, Koyana. Perfect timing. 10 minutter. Thank you. Thank you. I practiced well. Any questions? Er der nogen, der har et spørgsmål til hr. Olafsson på Island? Kelly kan oversætte, hvis I har et spørgsmål på grønlandsk. Ingen spørgsmål? Nej, Bilo har et spørgsmål her. Sure, any questions from later states? You have my email address. You feel free to contact me at any time. Yeah, it's just a quick question about for the forthcoming airport in Rautok, what you see of year-round connections to Rautok, either same or even lower frequency. How do you see that prospect of happening? I'm sorry, was there a question? I got. Oh yeah, can you hear me? Yeah, I can hear now. Oh yeah, all right. Just a quick question about the upcoming airport in Rautok. What your view is for a year-round connection to between Keflavik and Rautok, even perhaps with the lower frequency in the winter or something like that, just because the a lot of the incitement for travel to and from South Greenland is dependent on reliability, year-round reliability. It doesn't have to be the same frequency as in the summer, but if the outlook alone is there for a year-round connection, that will be very helpful for the region. So the question is how you see that prospect of happening in the future.
Yeah, thank you for the question. And I would say that our focus is mainly on to begin with extending the season that we currently have, shifting it a little bit further into the winter and into the spring. And I hope in the coming years that we can offer this as a year-round service, even though it would be perhaps with a lower frequency or smaller aircraft or what options would be available for us. But we are still yet to see basically how all the details will be with in terms of the airport, the kind of all the technicalities, etc. And what we are kind of also dependent on is the airport in East Greenland, Fuglsø, because we always have to use that airport as an alternate airport on our way to Greenland. So you can easily say that Fuglsø Airport is kind of our most important one in Greenland in general, because we need it to be open and serviceable when we fly to Greenland. So to sum up, I think we can safely say that we are interested in extending the season and getting this up to a year-round service, but it will take some time and some effort on both ends to make that happen. So I can't promise anything on a specific date or year. Pero aquí se da una mayor idea. Yes. Ada, ¿quieres pasar? It sounds like there are no questions, further questions for you. Okay. We thank you. And hopefully see you in Karotta in 2025. Yes. Yeah. I hope I'll be able to be there. Yeah. Thank you. Kuyana, thank you. Have a thank nice you. Day. Kaffiti aaltortariaanna usi Tustinguto næste levende billede på skærmen det Thomas Leth Jørgensen fra Air Greenland. Jakob Nitter han var desværre ikke han kunne desværre ikke deltage i den her konference, så han har sendt sin bedste mand til at lave et oplæg her i dag. Thomas, kan du høre os? Ja, jeg hører jer. Kan I høre mig? Ja. Ja. Værsgo, du får 10 minutter. Tak, og kan I se skærmen? Ja. Der er en stor rød flyver. Tak skal I have, og hello Svein, nice to hear you. Skal jeg se, om jeg kan skifte her. Ja, jeg vil egentlig skynde mig at gå hen til vores vision og mission i Greenland, og de ligger nok ikke langt fra nogle af de ting, som der er blevet talt om i dag. Vores vision det er, at eller mission er, at det udvikler med mod, og vi er klar hver gang, og i virkeligheden skal vi løfte Grønland og forbinde vores kultur, natur og infrastruktur med resten af verden. Og det gør vi, at vi er klar hver gang. Vi skaber et eventyr, og vi gør verdensmål til hverdagsmål. Og nu skal vi nok komme hen til Banihavdrup. Som I ved, har vi en værdikæde i Greenland, det vil sige, at vi ved siden af flyoperationen også har en hotelvirksomhed og noget salg og, af rejser gennem Grønlands Rejsebyrå. Og det giver os jo nogle muligheder. Vi investerer bæredygtigt i nye fly. Vi har de sidste par år været igennem en transformation, hvor vi har fået nyt materiel. Og det skulle gerne komme os alle til gavn. Og så arbejder vi på at flyve med bæredygtig brændstof. Det koster nogle penge, men det bliver der arbejdet rigtig meget på, for vi tror, at der ligger en stor værdi i det. Vi behøver jo ikke fortælle jer, hvor stort Grønland er. Og nu kommer jo... Thomas, er du der? Radikalt ind. Baba? Altså hans billede. Kan I se billedet? Ja, kan du gentage? Ja.
ja, det kan jeg godt. Ja, det kan jeg godt. Altså, vi har det billede, vi har her, det er sådan set det rutenetværk, som vi har i dag. Det er den verden, vi kender i dag trafikalt. Og det er også den, som vi kender i Sydgrønland. Med noget atlantbeflyvning fra København og ellers nogle gange via Garnes Lysok, og så selvfølgelig med lokale forbindelser med helikoptersystemet dernede. Og det bliver jo ændret inden for de næste par år. Her er der forskellige måder at skrue tingene sammen på. Jeg synes, Svein lavede en rigtig god præsentation, hvor han viste det til højre, som man kan se, det hedder et hop. Det er jo egentlig Keflavik, der kommer alle flyene ind. Fra Nordamerika, og så går de ud til Europa og kommer tilbage igen, og så går de over til Nordamerika igen. Og det samme system har vi egentlig. Nu har jeg så ikke beskrevet det med et kort her, men i forbindelse med at vi begynder at flyve på Atlanten i Nuuk, som vi regner med åbner i 24. Bliver det jo rent faktisk en transformation, således at Nuuk bliver indgangsporten til Atlanttrafik til Grønland. Den måde, som vi har tænkt os at koble det op med Sydgrønland på i første omgang, det er jo, at selvfølgelig, så længe Narsarsuaq er åben, vil vi have direkte atlantbeflyvning derned til, ikke også? Og vi vil også gerne øge, faktisk, for vi kan se, der er en vækst, der kommer tilbage efter covid. Men dernæst, så bliver det sådan, at vi egentlig flyver ud om morgenen fra Nuuk med lokaltrafik, fragt, som hvad vi har, lander i Raudor, vender maskinen om og flyver tilbage til Danmarks forbindelse. Og det gør, at vi kan få op til 5-7 ugentlige forbindelser. Jeg tror, Sara nævnte på et tidspunkt, at der er mange i dag turister i Sommerhøj, og det er jo svært at trafikere i små fly. Så det er klart, at vi kommer til at skalere den størrelse på de fly, som vi benytter til det her system, til den efterspørgsel, der nogle gange er. Men det, der vil komme til at ske, det er, at i Sydgrønland vil der komme til at være flere atlant- og hyppigere atlantfrekvenser og forbindelser via Nuuk i den her periode, efter vi har åbnet landingsbanen, og at Raudor er blevet bygget. Det må så være i 25. Hvorvidt vi kommer til at lave en rute, der flyver fra nu til Raudor og så over til Keflavik og så videre, det er noget, vi vurderer, men igen, det er noget, der er båret af efterspørgsel. Og vi stiler mod at lave et samarbejde med Iceland Air, fordi vi ser dem som et rigtig spændende sted. Vi kan tilbyde rigtig mange forbindelser gennem Keflavik, og det er klart, hvis de har nogle gode forbindelser, vi har nogle gode forbindelser, så er der større sandsynlighed for, at der kommer flere mennesker til Grønland. Herunder også til Raudor. Ja. Så det fremtidige rutenetværk, det er tegnet op på et kort her, således at vi kommer til at flyve direkte landflyvninger ind til Ilulissat og Nuuk. Vi kommer til at lave en masse gode frekvenser og forbindelser på byerne rundt på kysten. Det er jo ikke kun Raudor, det bliver også Simyut, hvad vi har, hvor vi gør akkurat det samme, flyve ud om morgenen og så ind med atlanttrafik om formiddagen og tilbage osv. Og det er heller ikke nogen hemmelighed, at vi ønsker at åbne nogle forbindelser til Nordamerika via Nuuk, og det vil jo også give nogle muligheder i forhold til Raudor, fordi det vil være aften-natflyvninger, således at hvis der kommer en maskine ind fra Amerika, så vil den kunne give en god forbindelse til Raudor med det samme. Vi regner med en flyvetid mellem Nuuk og Raudor på cirka, som man kender det i dag, en time og en time og fem. Vi ligger halvvejs mellem Europa og Nordamerika. Vi kan ikke høre dig. Og flyve både til Danmark og til Amerika derfra, ja. Vi kunne ikke høre dig i 5 sekunder. Kan du gentage? Jeg går tilbage. Ja, men det, jeg talte om, det var sådan set de muligheder, som de her tidszoneændringer, de giver os. I dag er der 4 timers forskel til Danmark og lidt mindre til Amerika, men i og med, at det bliver ændret, så kommer vi faktisk til at få den samme tidsforskel begge steder. Det giver os en fuldstændig optimal mulighed for at flyve til Danmark på middagen eller morgenen, og til Amerika om aftenen og tilbage igen. Så det gør, at vi kan optimere de forbindelser, vi kan få både fra øst og fra vest ind igennem vores trafiksystem. Og det her, det er sådan en vision om, hvordan fremtidens rutenetværk ville kunne tage sig ud.
Du forsvinder igen. Arbejde med jer. Med jer. Rigtig meget. Gentag det. Hvilken del? Det her med det fremtidige rundnetværk? Ja. Ja, altså det her, det er en vision for, hvordan vi håber, det kan komme til at se ud i fremtiden. Det bliver jo måske ikke i 25, måske i 26, 27, 28. Vi kigger meget til, hvad der skete på Færøerne, da de forlængede landingsbanerne derovre. Og det var ret voldsomt, hvor hurtigt væksten kom på turister. Og det er egentlig noget af det, som vi ligesom tager som et pejlemærke til, hvordan det kommer til at udvikle sig i Grønland. Det her, det er det vigtige, det er det fordi, altså vi synes selvfølgelig, de røde fly er spændende og alt det her, men i virkeligheden er det jo ikke det, det drejer sig om. Menneskerne, som bor i Grønland, rejser meget. Og det, vi har brug for, det er sådan set at få folk udefra ind til Grønland, så de kan bruge deres penge her. Og det betyder selvfølgelig, at der skal være noget at lave og se, og der ved jeg, at I arbejder rigtig meget med det, og der er jo voldsomt mange ting at vise frem i Sydgrønland. Jeg har aldrig, altså... og det ved jeg, at I arbejder rigtig hårdt på, det snakkede Sara om. Og det er nogle af de ting, som vi skal samarbejde meget tæt om, fordi væksten kommer ikke af sig selv. Væksten kommer ikke, fordi vi har røde fly. Væksten kommer, fordi der er noget at komme efter, og der er noget spændende at se. Og der er det meget, meget vigtigt, at vi har et tæt samarbejde og en tæt koordination, så vi ikke ender med at sende for mange flysæder ind til for få hoteller, eller om man bygger for mange hoteller til for få fly. Det skal koordineres, og det skal der samarbejdes om, og det ved jeg, man gør i rigtig mange sammenhænge. Men det er en forudsætning for, at det kan lykkes, at det her med nye landingsbaner. Ja, så vi behøver nok ikke gentage det, men det er, der skal være et formål med at komme til Grønland. Der skal være noget at se, der er i de markedsanalyser, vi har sindssygt mange mennesker, der gerne vil til Grønland, og som er klar til at købe billet, så snart at det bliver muligt. Men der skal selvfølgelig også kunne leveres noget til på oplevelsesiden. Jeg tror ikke, jeg behøver, jeg ved ikke, hvor jeg ligger hen på tiden, men jeg behøver jo ikke at snakke så meget om det her. Vi ved, der er utrolig mange ting i Sydgrønland, og det vi er meget, meget, ja, og det, vi er meget interesseret i, det er faktisk et tæt samarbejde omkring at udvikle destinationen, og så i virkeligheden, ligesom Svein sagde, tilpasse væksten i flykapaciteten og forbindelserne til det. Det er sådan set det. Og så tror jeg også, at det er vigtigt at forventningsafstemme, ligesom mig. Svein sagde omkring Iceland, det er jo ikke sådan, at der kommer 100.000 turister fra dag 1. Det er noget, der skal bygges gradvist op og times rigtigt. Men selvfølgelig skal man have nogle endemål med, hvor man gerne vil hen, og hvad det er for en type turister, man ønsker at få. Ja. Ja, var det det, Thomas? Jeg vil sige tak. Ja, vi siger også tak herfra, Thomas. Vi ser lige, om der er nogen, der har nogle spørgsmål til dig. Der er en her fra Bibi, der kender. Jeg vil gerne spørge dig i forhold til visioner og mål, i forhold til billetpriser. Fordi det er jo sådan, at for ikke så lang tid siden, så undersøgte vi billetpriserne. Og vi kan se, at billetpriser fra Sydgrønland, det er... 5, 6, 7.000 kroner dyrere i forhold til billetter, man kan få i Nordgrønland. Så hvilke visioner og mål har I i forhold til billetpriser fra Sydgrønland og til Sydgrønland? Ja, altså billetpriser i Greenland og sådan noget, det er jo altid et lystigt emne, han har sagt. Men altså, vi forsøger jo selvfølgelig at give jer... så billige og gode priser som overhovedet muligt, for vi kan se, at det virker. Forstået på den måde, at når vi sænker priserne, så er der flere, der rejser. I øjeblikket har vi sat... Vi kan ikke høre dig. Fra København. Og det vil vi gerne gøre, hvis det er muligt. Vi har det med jet time. Hvis det er muligt, så vidt... muligt hele sommersæsonen, og det er altså fra april til oktober. Og i og med, at man får de direkte flyvninger, der er også muligt for os at tilbyde jer billigere billetter dernede. I dag er det jo i vinterperioden sådan, at Sydgrønlands trafik går via Karlstrøm. Og det er en lang og omstændig rejse, og den er tit også, hvad skal man sige, hæmmet af vejr og ting og sager. Og det betyder selvfølgelig også noget for de priser, der er, altså størrelsen af markedet også, og de omkostninger, der er forbundet med at drive det.
Men der er ingen, der er ingen hemmelighed, at vi har en stor ambition om at sænke vores priser så meget, som det er overhovedet muligt. Så vi skal selvfølgelig stadigvæk tjene nogle penge. Men øge frekvensen med direkte flyvninger vil gøre det muligt, at priserne vil falde over tid. Og det er også det, vi ser alle andre steder. Nu går jeg tilbage til Færøerne. I det øjeblik, at der kom flere beflyvninger, og der kom flere mennesker, der rejste, altså flere turister osv., så bliver det også muligt at sænke billetpriserne. Så ja. Det er sådan set det svar, jeg kan give på det. Jeg ved ikke, om det rammer dit behov. Ja. Nå, nej, du svarer ikke rigtigt på mit spørgsmål, fordi fordi billetpriserne her i Sydgrønland i forhold til Midt- og Nordgrønland er billetpriserne meget dyrere her i Sydgrønland. Altså billetpriser fra Sydgrønland til Danmark. Og man kan få meget billige billetter fra Midtgrønland og Nordgrønland. Og det er et faktum, og det er det, jeg spørger om. Ja, jeg håber, du har forståelse for, at det er fuldstændig umuligt for mig at sidde og diskutere, hvad du har set af billetpriser den ene dag og den anden dag. Jeg ved, at der er, når vi har direkte flyvninger, relativt fornuftige priser fra Sydgrønland til Danmark. Der er så andre perioder, hvor, og det afhænger af efterspørgselen og kapaciteten, hvad prisen er. Men at sige generelt, at priserne er dyre for Sydgrønland i forhold til resten af landet, er faktisk ikke helt rigtigt. Det vi har arbejdet med, og vi gerne vil arbejde med, det er det her produkt, vi har, Fly & Sleep, ikke også? Som jeg ved ikke, om du er bekendt med, men det er jo nogle meget billige priser. Det tror jeg, det er 1.600 kroners billetter, vi tilbyder, hvis man tager ind en dag før til Gangestus, så overnatter og sover, og så rejser videre næste dag. Og det arbejder vi faktisk med at få udbredt til Sydgrønland også, og det regner vi med, at vi kommer i drift herinde alt for længe, fordi vi har den store maskine, der kommer ind fra marts, og det er muligt at få folk ind dagen før med enten fly eller skib til overnatning i Narsarsuaq for egen regning, og så kan vi tilbyde en billetpris, der ligger på det niveau. Ja, tak. Thomas, vi har også et spørgsmål her fra en, som arbejder i rejsebranchen. Der kan du. Ja, ja. Hej. Mit spørgsmål er, det er nære. Du nævnte, Qaqortoq-Nuuk Keflavik skal vurderes ruten, og I muligvis skal samarbejde med Iceland Air. Vil det så sige, at Air Greenland ikke har planer om at flyve fra Narsarsuaq til Island? Jeg er ked af det. Jeg kan sidde og køre spørgsmål. Okay. Jeg tager den lige forfra. Du nævnte, Qaqortoq-Nuuk Keflavik ruten skal vurderes. Ja. Og I muligvis skal samarbejde med Iceland Air. Ja. Vil det så sige, at Greenland ikke har planer om at flyve direkte til Island fra Narsarsuaq? Lufthavn. Eller fra Qaqortoq, mener jeg. Iceland Air. Og det er til os, det er til alles fordel. De har jo mange gode forbindelser ud af Keflavik, og vi flyver til Keflavik, og de flyver på Nuuk. Og jeg forestiller mig egentlig, nu er det jo svært at gætte om fremtiden, men det hele er båret af, hvilken efterspørgsel man kan opnå, og hvordan man kan få folk til at komme. Men det er jo oplagt, at man vil kunne kombinere Nuuk, Qaqortoq, Keflavik tilbage til Nuuk og vice versa. Og det vil give nogle gode kombinationsmuligheder. Det vi tror på, det er, at der bliver jo ikke kun et sted, hvor turismen skal koncentrere sig i Grønland i fremtiden. Det vil være fint nok, at de kommer ind til Nuuk, men så er der nogen, der skal til Ilulissat, og der er nogen, der skal til Sydgrønland. Og jeg synes, at de forskellige steder i Grønland har jo så meget forskelligt at byde på, kan man sige. Altså der er is nordpå, I har kultur og natur og sydpå og så videre. Så det vil sige, at hvis det er, at man forestiller sig et billede, hvor man får nogle turister ind til Nuuk eller til Ilulissat, og så de kan kombinere forskellige steder i Grønland, så vil det blive nemt, fordi man kan også faktisk flyve med jet mellem Ilulissat og Nuuk, og måske nogle lidt mere hurtiggående og lidt større fly mellem Nuuk og Qaqortoq og igen til Island. Så der er gode muligheder for
at øge netværket og øge frekvenserne og øge størrelsen på flyene. Men det hele, det kræver, at der er nogle mennesker, der kommer ind i det system. Det er ikke nok med dem, vi har i dag. Det kan simpelthen ikke betale for de udgifter, der er ved det. Så det, der ligger en samlet stor opgave i, inden for de næste år, at få bygget interessen op for Grønland og for de forskellige steder, og de skal have en unik profil. Og det ved jeg jo, I arbejder på med professionelle mennesker, med SARA og så videre i Sydgrønland, ikke også? Så der bliver noget at komme efter og rejse efter. Jeg ved ikke, om det svarer på dit spørgsmål, fordi jeg kan ikke sidde og love, at der kommer alle mulige forbindelser, hvis der ikke er efterspørgsel til det. Ja, tak for svaret, Thomas, og spørgeren er tilfreds med dit svar. Vi siger mange tak, hvis der ikke er flere spørgsmål, og dine 5 minutter spørgetid er også forbi. Tak skal du have. Vi siger tusind tak for, at du deltog her, og have det godt. Tak. Mamma Sætgun. Usura Prasurut. Vi har frokostpause frem til klokken 1. Jeg håber, vi er klar præcis klokken 1 her. Maden, der bliver serveret, er i restauranten, og det er både laktosefri og glutenfri mad. Så I skal bare tage alt, hvad I kan spise. Det kan jeg. Thank you.